det gør det jo, hvis man er meget nøjeregnende hver eneste dag. Ja. Men altså, i løbet af min levetid, og jeg er 74 år gammel, der har det gjort i en fantastisk høj grad. Da jeg startede tilværelsen, var der ikke noget, der hed computer, for eksempel. Jamen, det har sat vendt op og ned på teknologien. Alle på menneskers tilværelse. Der var heller ikke noget, der hed mobiltelefoner. Og det vil sige, at hvis man skulle ringe op eller modtage en besked, var man nødt til at være i nærheden af en fastnettelefon. Nu er man jo fuldkommen fritstillet. Og mad laver jeg selv, men jeg spiser det ret tit ude, og gerne sådan både på pakistanske og tyrkiske restauranter.